Hej, jeg er helt vildt godt humør i dag, så jeg tænker, om I vil med mig på en rundtur, fordi normalt så er I jo inde på Paradise Hotel. Men området Paradise Hotel er jo så meget større end bare lige hotellet. Og herinde, der bor jeg faktisk, det er The Movie Star Trailer. Hej. Hej. Vi kommer lige ind og kigger, yeah. Og i den her stol, der bliver jeg gjort smuk hver evig eneste dag af hende her. Intet Paradise Hotel uden udstyr. Der er optikker, der er batterier, altså der er boomstænger, som man laver lyd med. Og så er der dem her. Det her, det er dem, som optager alt. Det er vores øjne i natten. Det er dem her, som deltagerne ikke kan gemme sig fra. De hænger altså inde på hotellet, og så vidt jeg husker, så er der omkring en 48 styks. De er over det hele. De er ude i naturen. Vi elsker dem! Vi er nu på ceremonipladsen, og her kan deltagerne ikke være, når vi ikke holder ceremonier. Det om aftenen, så sætter vi fakler, og det hele bliver meget mere magisk. Herover har vi pladsen, hvor at deltagerne stiller hinanden spørgsmål. De holder Pandoras. Og så sidder gæsterne her. Det er ikke et dårligt sted, vel? God udsigt. Okay. Nu bliver det hemmeligt, for nu kommer vi til at vade direkte ind i Paradise Hotel, nede under i The Dungeon. Jeg aner ikke, hvad de snakker om, men lige nu der sidder der en reporter og interviewer Philip foran en green screen. Det kan være, at det her kommer med i programmet. Hvis jeg skruer rigtig højt op, så vil I ikke høre mig i baggrunden. Har I altså set alt, hvad der er omkring Paradise Hotel? Der er ikke noget længere, der er hemmeligt. Så ved jeg ikke, om jeg er så skide godt egentlig. Ej, jeg tror faktisk, jeg bliver nødt til at gå. Vi ses. Ud med jer. Ud. Velkommen ud.